Sidder du og kigger på dit måske gamle CV, og du har et job i kikkerten, eller du har en ny plan, en ny drøm, en ny vision for din karriere, hvor du vil hen, måske et nyt job, måske nogle andre kompetencer i spil, måske tilbage til arbejdsmarkedet, hvor du har været selvstændig eller omvendt, og du sidder med det her gamle CV, og du uanset hvor mange timer du kigger på det, og hvad du prøver, hvad du noterer i din blog, og hvem du snakker med, og hvad du læser om på nettet, så kan du simpelthen ikke, du kan ikke identificere, hvad det er for nogle kompetencer af dine, du skal beskrive i dit CV, og du kan simpelthen ikke finde de rigtige ord, de her spot-on ord, til at putte ned i dit CV, der beskriver den, du er i dag, med den profil og den sådan ekspertise, øh, identitet, som du godt vil gå ud i fremtiden med fra i dag af, ikke? Fra nu af, den du er blevet, al den erfaring, du har opnået gennem mange år. Hvis du sidder i den her situation, og sidder og kigger på dit CV, sådan lidt hårrivende, tårkrummende, frustreret på nummer 7 kop kaffe, så vil jeg bare sige, at du er helt normal. Det er et normalt scenarie, det her. Ja, og hvis du ser med, så vil jeg bare lige sige hej, det er Helena her på Sikkerhedssupporten, og i dag vil jeg snakke om det her med, når man ikke kan få sine kompetencer fra tankerne ned på papiret på en måde, der faktisk er korrekt, som er din ekspertise, og også baner vejen for der, hvor du vil hen nu. Fordi du har måske en helt ny plan for dit arbejdsliv. Der skal ske noget nyt nu, der skal ske noget andet nu, eller du skal rykke hurtigt nu, eller hvad det nu er. Og du sidder der, og du er simpelthen gået i stå. Så det er det, jeg vil snakke om i dag. Og der er 3 scenarier, jeg vil snakke om i dag. Det ene er det her med, at vi er blind for vores egen ekspertise. Det andet er lidt det her imposter-syndrom, der vi må jo helst ikke være for selvglade her i Danmark. Og den tredje ting er, hvad er det så rent faktisk for nogle ord? Lad os nu sige, det endelig lykkes der sådan noget, at jeg er simpelthen god til i hvert fald personaleledelse. Hvad er det så for nogle ord, du skal bruge, som alle de andre, så du ikke bare blender ind med alle de andre, der også skriver personaleledelse, fordi hvad er det så, du kan med det her personaleledelse, som din konkurrent i bunken ikke kan? Ikke? De 3 ting, vi har snakket om i dag. Og den første ting, det her med, at vi bliver blind for vores egen ekspertise. Det gør vi. Vi har et blind spot, hvad angår hvad det er, vi kan, hvad det er, vi er super gode til, og hvad det egentlig er, vi gør, når vi skaber resultater, fordi det er ofte en ubevidst ekspertise, det her. Det hænger simpelthen meget, meget ofte sammen med, hvem vi er som person, og så kan vi ikke se det selv. Det er simpelthen en ubevidst kompetence. Hvis du vil læse mere om det her, så kan du kigge på blandt andet Johari-vinduet. Der er simpelthen per definition en del af vores viden og ekspertise og færdigheder og kunden og resultatevne og power som medarbejder eller selvstændig, som vi ikke selv kan se. Så det er den ene grund til, at du sidder der og river dig i håret på kaffe nummer 8 måske nu. Den anden ting er det her med, ja, altså imposter-syndrom, den modvægten til den er jo vores kære jantelov, ikke? Altså vi må helst ikke blive for selvfede, vi må ikke blive for sådan pralende, vi må ikke blive for prangende, vi må ikke sådan outshine de andre i bunken, vi skal helst være lidt sådan lidt, ja, det er jo ikke sige grimt ord om det, fordi der er jo sådan ikke noget galt med det, men det har noget at gøre med, at vi måske tror, at folk vil grine af os, eller vælge os fra, eller synes, vi er for pralende, eller for selvfede, eller hvad det nu er, hvis vi simpelthen bare står ved det, vi kan, 100%, ikke også? Og det er der altså mange, der bøvler med. Og fordi at vi sådan har en mental blok, simpelthen, som gør, vi har berøringsangst, vi vil ikke gå derhen, vi vil ikke undersøge, hvad det er, vi er, altså hvad det er, vi er super gode til. Derfor mangler vi jo også simpelthen det ordforråd til at beskrive det, jo, ikke også? Det er meget svært at beskrive noget, man ikke kan stå ved, eller noget, man ikke kan se. Ikke også? Det er virkelig svært at skrive, og så ovenikøbet skrive noget klogt ned i CV, eller hvor det er, du skal sælge dig selv henne, ikke? Det kan også være på din LinkedIn, eller en portfolio, eller på en webside, eller hvad det nu er. Det er virkelig svært at skrive noget, når du ikke vil stå ved, hvad det er, du gerne vil skrive. Og det leder mig jo hen på nummer 3 ting, og det er det her med, hvad er det så for nogle ord, jeg skal bruge til at beskrive mig selv med? Hvad er det, jeg kan? Altså, hvad er det for nogle resultater, jeg kan skabe? Hvad er det specifikt,
jeg kan byde ind med helt konkret til virksomheden i det daglige samarbejde og kontakt med medarbejdere og kollegaer og så videre. Hvad, i dag, nu i 2024, hvad er det for nogle ord, man bruger ude på arbejdsmarkedet, hvor jeg lige vil sige, til at beskrive de her ting? Hvad er det for nogle branche buzzword, branche resultatord, branche strategitræk? Hvad er det for nogle ord, man bruger til at beskrive det her med, så den, der sidder og læser min CV, eller hvad det nu er, de læser, ved, hvad du snakker om? Og det faktisk sådan rammer ind i sådan et 2024-narrativ om, altså hvordan verden ser ud derude nu, hvad det er for nogle kompetencer, der er i spil, og virksomheder kigger efter, ikke også? Øhm, et eksempel er det her, førhen, der brugte man jo meget det her med, at jeg er selvstændig, men jeg kan også arbejde i teams. Det er et eksempel på, at man ikke har beskrevet sig selv skarpt nok. Altså det kan vi alle sammen, det her. Men hvordan er du så, du gør det? Og hvad er outcome af, at du gør det? Og jo, så skal du nok overveje, om du vil være så fluffy, hvor jeg lige vil sige, at du bare siger, at du kan det hele. Fordi det er ikke det, man sælger sig selv på i dag. Der sælger man sig selv på, hvad det er sådan helt specifikt, man kan inden for et særligt kompetence, zone of genius område. Det er det, der brænder igennem derude. Så det her med at sætte ord på, hvis du er kommet igennem nummer 1 2, så find de rette ord, og så også sætte på det. Det er den tredje ting, bokser med. Så hvis du genkender noget af det her, så vil jeg sige, så er du helt efter bogen. Og det er ikke sikkert, at det gør det nemmere for dig, men så ved du i hvert fald, at der er en grund til, at du sidder der og river dig i håret. Og det er en normal proces, det her, og det er en normal frustration og en normal udfordring, og der er ikke noget vej med dig. Øh, Og nogen vælger at få hjælp, nogen vælger at prøve selv, indtil de rammer plet, og begge dele er udmærket. Hermed bare sige til dig, at du kan også vælge, hvordan du kommer videre, ikke? Om du vil prøve selv, eller om du vil få hjælp, eller hvordan du skal gøre det. Ja. Og med det vil jeg bare sige, at der er en vej ud af det. Og jo bedre du kommer ud af det, jo stærkere bliver dit materiale, og jo hurtigere bliver din vej frem mod din næste karrieredrøm. Ja, det var ordene for nu. Rigtig god dag. Hej.